Røgskyen fra Island har bevæget sig ind over Danmark. Nogle kendte forskere mener, at der er nogle stoffer i skyen, som får folk til at tisse mere. Hele 37,4% er steget ved at tisse mere. Det var mærkeligt. Det kan vi jo lige tænke lidt over senere. Og nu over til jordskælvet, der har målt 6,9 på Richterskalaen. Vi tager til Kina, hvor dødsfaldet er cirka 1500. Mere end 11.000 er dræbt, og så kan de fandme lære det. Man slipper ikke ustraffet for at spise hunde og katte. Det er ikke fair. Der er snart sport. Pludselig vi skal over til sporten. Tiger Woods tilbage efter sexskandalen. Jeg gætter, han kunne vel ikke mere. Og som min kollega vil lige vise mig, P3's høvdingeboldhold er røget ud. VIP, anført af Sydney Lee i cowboystøvler, dansede dem simpelthen ud af banen, eller hvad man vil sige. Moddealen her i Danmark er steget. Derfor har vi inviteret en kendt stylist, Ulla Henriksen, til at style mig. Ja. Hej Ulla. Hej Lasse. Nu skal du lige behandles som en pige. Først så tager vi noget puder. Der. Og noget der. Og noget der. Og så skal der noget voks i. Der var det herovre. Der skulle lige noget i. Sådan. Og så skal vi lige tvære det lidt. Jeg kunne nok kort. Skal det ud over. Sådan der. Sådan. Ja. Sådan ser de danske unge mennesker ud. De er vel bare street. Hej mor. Nej, mor. Mor, jeg er lige midt i nyhederne. Mor? Nej, ja, du må gerne vaske min vask, det vil være rart. Jamen, kunne du så lige tage nogle frikadeller med på vejen? Det vil simpelthen være så hyggeligt. Nej, ja. nej. Kan vi få en stand-in?